Jeg vil starte med at læse fra Johannes evangeliet, det 15. kapitel. Johan thong thal hei nga chung ta kha tu chuna rel ka du Vers 16 til 7. am he hei rupin hei sarik tiang. Det er ikke jer, der har udvalgt mig, men mig, der har udvalgt jer. Jeg har sat jer til at gå ud og bære frugt, og det skal være en varig frugt, så min far kan give jer alt, hvad I beder ham om i mit navn. Min befaling til jer er, I skal elske hinanden. Nan ni chun nan ka thim lo kai mani kan thim tha I am hun ding thai khatam pi in vatlai to dia kan tin ha chu cha a kamin in nan halmi pau chu kapani an pek na lai chu cha a nol kan pek min ha chu hi asi pakhat le pakhat ido u ati Gud er kærlighed. pathian dot na khi Hele hans væsen er kærlighed. pathian asinak zai zong vial ti dot nak long te si Og som skabt i Guds billede, så er vi skabt til at elske. churuanga chun pathian ni zai kan til achol chang nak dot nak asi cha atu mi thil vial te zong dot nak asi kau At elske på trods. Og på trods af et eller andet. dot nak hai te kau silo mo zai ban tuk diam hun si pau zonga dot nak At elske vores venner, kan hoile chunga dot nak vores familie, kan chung khur khara dot nak men også vores fjender. kan ral na zong dot nak ti khasi Kærligheden kendetegnede den første kristne menighed. krifa apakhat nak jam krifa arak semin ha nun nak ikan mu mi chu dot nak khasi Man sagde om de første kristne, se hvor de elsker hinanden. zong manu lo krifa ti mi min an hu la chang ka ten zong manu ani dot ning khi Og det var det, der tiltrak så mange mennesker. chu dot nak ti mi an hu nak nei pai minung tampi thin long kha lak nai chu De så på den kristne menighed og så en menighed med mange forskelle. krifa bu an hu tik na khan apun phun aidan nak kau lai Der var mænd og kvinder. nu la pa Der var slaver og frie. sal aluat mi Der var grækere, altså hedninge og jødekristne. Greek anti juda anti krifa ti si Og de kunne leve sammen. De kunne dele alt og velsigne verden omkring dem. mi phun aidang mi ru nak aidang mi vial te hun khatan na te in dot nak ti mi khan laka an mo le khani khan vulai kha thachua nak pur se Og det er den slags menighed, vi er kaldet til at være. angai ngai te chun chu ban tuk dot nak ti mi nak krifa bu kha midang ni an kan hu ding asi Og det er den slags menighed, Sankt Nolle, du er kaldet til at være præst for. chu ban tuk krifa bu dot nak si mi ni chun sang nol nang ma jong hi an do mi le an chia mi na se Et kærlighedens og tilgivelsens og forsoningens fællesskab. dot nak ingai thiam na pakhat le pakhat zon I ruwa na I hoi kop na Og som har det som sin fornemmeste opgave at elske dem, som ingen andre elsker. mi dang ni anin dot lo zonga zai kan tila min dot nak ti mi kha mi dang chung I dot nak ruwa chan nak lo zonga dot nak lang tar khase At være menighed for samfundets svageste. pong kam cha zonga dot nak alang tar tu khri fa bu Og at række Kristi kærlighed til verden. khri ni ana imi dot nak en volei chung dot Og gøre en forskel der, hvor vi bor og arbejder. kan nak hun ki pa chu dot nak in mini hu mi zai kan tila nun angai tu siding kha Og hvad er præstens opgave så i den sammenhæng? ma chu boy pa ni akan du piak mi ase sine chun chu dot nak he pet line zai da pastor rian asine Og for jer er der jo ingen tvivl om, at præsten er menighedens leder. nan ni cha chun pastor kan vanti ti khan pastor chu khrifa bu hroi tu ti a khen nan mit ni mu men lai Jeg er ikke helt klar over, at man kan gøre det fra Frederikshavn helt ned fra Esbjerg. le namma freak sound khrifa bu cha chun SPN arak rami he zai bantu kim in da kan nan hai mu ro ka thailo Og det er jeg spændt på at høre lidt senere i dag, hvordan det er, I har tænkt jer, det skal hænge sammen. freak sound le SPI mi he zai tin than nan thut diang la zai da nan plan city mi za dok nak chan thai za du ngai ngai Men som menighedens leder, der har en præst i jeres sammenhæng en lidt anderledes rolle end i en dansk baptistmenighed. nan ni lai mi pastor nan ngai dan le rian nan khin dan ha hi kan ni Denmark Baptist Paul pastor rian an ngai dan le kan khin dan ha hi ai tlom ai dang ngai I en dansk baptistmenighed, der er præsten selvfølgelig en del af lederskabet. kan ni Denmark Baptist pastor te hi chu hroi tu chunga khan ani talbak Men han eller hun er altså ikke den eneste, der bestemmer. lek chu khrifa bu zai kan tila
ช่วยตูชงอาจนอามาลองคันโนลไงตูแค่เสลมแล้ว At være præst, det er et helt specielt kald. pastor tim hi chu alhei ten au nak a ummi si Og det er et kald til både at lyde Gud og mennesker. chu au nak ti mi chu boy pa o ngai tu sidingen le mi pi o ngai tu siding se Kald betyder ofte, at man i dag bliver ansat. au tia pathian au nak o tia kan chimlang mang na hen atu chun kan ni chun rian khan ti phun he kan lo tar ton Og som ansat, så får man penge for at arbejde i menigheden. rian khan kan van ti ka hin rian kan tuan na ka rian kan tuan piak na le la kha kan hu Og den løn får man for ikke at skal arbejde et andet sted for at tjene penge. ma chu tangka ni chun ka dang company ya rian tuan kho anga lo hai ti ban tu phun ha khe se Og derfor kan man bruge mere tid på at undervise menigheden. le chu ruanga chun alhei te in khri pha bu chon piak na ka chan nam han lai Og i det hele taget tjene menigheden og verden. khri pha bu rian rum rong na tuan la le chu khri pha bu shim shim ma chun la kha kan im pek cha na tuan lai hai ti ban tu ruanak Men det er vigtigt, at man ikke tjener alene, abi pi ngai mi chu ma long ni tuan ti mi kha selawin men tjener sammen med dem, der er valgt som menighedens ledere og menighedstjenere. khri pha bu ni ma pi long ni pastor dir mon yen tuan selawin khri pha bu ni thi mi upan ha yam hun khat te rian tuan ti kha bi pi Fordi man er købt fri fra arbejde, så kan man bruge mere tid på for eksempel at studere Bibelen. cho ngai te ti sia chun khri pha bu ni pastor dir mon in an kan chia ve ban tu ken la kha an kan pek van ve ban tu ken pathian bia zong nak le real nak zong han chan tam pi kan man her Man kan bruge mere tid på at besøge menighedens medlemmer, ma chun khri pha bu member pol in zonga khan len ding kha chan pek de her lave socialt arbejde, hvis det er det, man skal. pakhat I hoi kop nak kan ti ko lai chu social chu ban tu rian tuan ta te I hep nak I bom nak zonga chan pek de Altså diakoni, khri pha pa eller måske undervisning af lederne, eller undervisningen af de unge. asilo sila mi nau chon piak na khri pha pa chon piak na khai ti ban tu Og i alt det her er præsten givet en autoritet. khavial te kha angai de chen pastor ti mi min ni atlai mi se Og autoritet og tillid, det er ikke noget, man kan tage eller forlange. nol ngai nak ti mi le zup nak ti mi hi ilak piak kho jong se lo zai kan tila mi ta valak piak kho jong se fon lo Det er noget, man bliver givet af de mennesker, som har kaldet en, og som beder en om at være leder. kharian ti mi kha mi pi ni lung rual ten an khit mi rian chung lai au na kai lung rual te an khit mi rian khanu khapa ne khan khapol kha to mi se Og derfor er det naturligt, når man har kaldet en præst, at det så også er en, man ønsker at blive vejledt af. angai te ti chun tu chun cha pastor pakhat ti kan I chia tik na hen kan du min ha chu ro na kan pen ha se tha ten ra kan zau khen ha se ti kha se ko Men en præst er altså en tjener. angai te chun pastor ti mi jan nan thai ko chu chena ti mi jan nan thai ko se lo mo mi bom tu mi rian tuan piak tu Og vi har lige haft påske, og der hører vi jo også om, hvordan Jesus vasker disciplenes fødder. at nai te a khan tho than kan phang ha se tho than kan phan lai a je tin da Jesu Christ ni azul tu pol na an ke atol nak na kong jong kha kan mo Og Jesus er jo vores forbillede. Jesu Christ chu kan phan thak thabi ka se Og derfor skal vi lytte specielt efter og se, hvad Jesus han gør. chu ruanga chan abi pi mi chu Jesu Christ ni zai da atua ti mi zo le ngai kha abi pi to Og den her skal torsdag aften, hvor det her foregik, eller så var det onsdag aften, det er lige meget. Der lå de altså rundt om bordet, de her disciple, sammen med Jesus. tho than lai a Jesu Christ an tlai lai jana khan zai thlan tu ati se sia chun ni thum ni jana si pek na li ni jana si pek boy Jesu Christ chu boya thu I apong kam kha azul tun hanian kul apong kam azul tun hanian kul Dengang sad man ikke på stole ved et bord, men man lå på den ene arm og spiste med den anden hånd. khaliawa khan chun chu boya tha te thun thu te na thu ta se lo chu an tua khan an thun ha le pakhat kha an lu tin aning hom ha le khat lai ro la nai Og man ligger lidt tæt, altså man ligger sådan lige op og ned af hinanden. hau atu man tu kanam hai hi ti bani hau mo thut I hi ti ing hau bu I rol ai khan khaliaw chana chun rol an dak ai Og vi hører den her aften om, at Peter han er lidt sur. khal jana khan pita kha athin hang tin thai ka lo ma kha Vi ser jo, at Peter var disciplenes leder næst efter Jesus. Jesu Christ athin hu in nan thai ban tu ken zai kan tila shuai tu pakhat dir mun apita kharak dir mi se Og umiddelbart vil vi jo forvente, at lederen ligger lige op og ned af Jesus. Ikke?
ช่วยตัวที่มีเจสิสุครีให้ของสองสิบันตัวกันไอ้ในบิ๊กนักอะทูลาไอ้เงาลาที่จูอะไรรัวฉันเบกเอาไล่เตติ Men det gjorde Peter åbenbart ikke. ฉันอาจเป็นขาเลียวขันปีตาจูรักตัวแล้ว For der står, at Peter han får øjenkontakt og siger noget til Johannes, for at Johannes skal sige det til Jesus. ขาเลียวอะขันปีตาจูโจฮันให้ขันแต่งตัวน่าจะอีโจฮันนังมานิจูยิสุครีขัดชิมตัวเดียเบียข้าไอชิมตร์ Så sandsynligvis har Jesus bestemt, at Peter han skal være helt nede i det andet hjørne. และจูจ่าฉันก็รู้ไงมิจูปีตาข้ายิสุครีนี่อันนั้นนักเตะสิเราขี้อาเซียงไหลอาเซียงจำอากิลโซนักขันทุตตร์เมียนไหล Så i det øjeblik, Jesus rejser sig og tager sin kjortel af og tager et klæde om armen og tager en balje vand for at vaske disciplenes fødder. ยิสุครีขัดลมปาละขันอัฐาวเลอังกีใจกันติละปวนปอลขัดท่าเต้นไอตัวอีตีไอแกนี้อาซูลตุนหาเกตัวละติมเลียวะ Så da han når ned til Peter, så siger Peter, du skal ikke vaske mine fødder. อะโตตัวไหนปีจาฉันอภักละจังกาเตนปีจานี่บอยปาใครมากินฉันนักตัวลงหาเราอุติ Han er lidt sur. อธินาห้าง Og måske er han sur, fordi han er blevet placeret længst væk fra Jesus. ยิสุครีนี่อามาให้ไอหัดนักจิมอากิลจังมีอทุตตรวงอ่ะขันปีจาขัดทินห้างมองเสมียนไหล Og måske er det en lærestreg til at være leder. แล้วมาจู่ๆอาศิลมันสิเลช่วยดูที่มีประคัดเดียงมุนินกันโจนดิ่งเบียร์ซงสเขาเมน Så det Jesus den her aften ville lære Peter, det var hans plads i fællesskabet. จูรอนฉันยิสุครีนี่ขาเลียจานะไกมักรุกระซุบเมียปีจาค่ะใจบรรทุกเดียงหุ่นละนัดเดียร์ละใจนุนดะนัดโจนไล่ตีอะโจนเปียกเมียสลากติ For den plads, som Peter havde fået den aften, det var tjenerens plads. อังไงแต่จนข้าจานี่ปีจานี่อชุดหนักหุ่นอเชียนักค่ะมีอบมตัว service ที่เขาตัวเปียกตัวหุ่นอเชีย Og jeg tror, at Peter mange gange bagefter har fortrudt, hvordan han opførte sig den aften. ก็รู้ว่ามิจูก็ซุ่มก็มิจูข้าจานี่ปีจานี่อาเซียซาละตุดานข้าไอรู้ไอเรื่องมาคันไอเชียร์ตักไล่กันที Han vidste jo ikke, det var den sidste måltid, han skulle spise sammen med sin herremester. ข้าจานข้าอบอยปาจิสุครีเฮอดอกนักเจมโรลอันไอดีจานอสไลติจงข้ารักแห่งฮาโลเลที Og han vidste ikke, at han få timer senere ville forråde Jesus. ข้าลมปาลนาซีอาราอุลฮานะจิสุครีข้าอามาการริมชิมินอัลฮดไลจงข้ารักแห่งฮาโล Men Peter fik en lærestreg. เชนาเบลเตนจวนนะข้าตัวมินิคันตั้มปียนุนจวนเตอร์ En præst og en leder, som er en disciple af Jesus, er ikke en hersker. ปาสตอร์ครีฟาอุปาที่มีเวลเตอังไงเตจนใจกันติลาคีบอยกันติก็ลาคีดีร์มุนาดีร์ติเสลามีอบมตูดีร์มุนาดีร์เซ Som kristen leder må vi ikke begære magt. ครีฟ้าช่วยตูอุปากันสีบันตุกินกันสีนิงค่ะอะไรหัวตินกันมันดิ่งเสลากันเดียวค่ะอุปัดดิ่งสิ Vi må aldrig sige, jeg alene vide. อาจารย์จนตั้มปีกันที่มีจะไกมานี่ไปกระไทจูกระตัวจู Vi er tjenere. กันนี่จูมีอบมตูกันสิ Vi er sat fri til at tjene. เมื่อจูมีบมตูสิดิ่งจนไปนังละไกจูทอชัวเปียกกันสิจู Til at opmuntre og udruste menigheden. ถ้าจังเปียกครีฟ้าบัวเที่ยงเราเรียนตัวหนักโจลจักหนักดิ่งจ้า Og til at undervise specielt lederne og cellegruppeledere. อะไรอินโจนเปียกตูอุปาโจนเปียกตูมินาอุปาโจนเปียกตู Så viden og indsigt ligesom siver ned igennem menigheden. ปะเทียนเบียกันมุมิงให้หนักที่มีค่ะอันกันเปียกมีเบ็ดที่ค่ะกันมาอินครีฟ้าบุชงอลวนดิ่งเส Og hvad skal en præst ellers lave? จุดที่สิเนี่ยจนค่ะปาสตอร์เตเจเรตัวเนลาย I ved godt, at en præst ikke kun arbejder søndag formiddag, ikke også? ปาสตอร์ที่มีจุดจักปนิชุนทองจะชิมลองสลับที่นั่นไทยก็เรามั้ง Præsten skulle gerne kunne have samtaler med mennesker i krise. ปาสตอร์นี่จนอาชินลุงกี่บวยใบนักต้องมีแต่เตะบิรัวขอนักไงหลาย Men I ved også, at det ikke er alle præster, der er gode til det. บิรัวที่มีมีนงตั้มปีจอันเทียมเราที่ค่ะอันเทียมเวลาที่ค่ะนั่นไทยก็เรามาตี Og hvis ikke præsten er god til det, så er det altså vigtigt, at der er nogle andre, der er gode til det. ปาสตอร์นี่มีประคัดกับบิรัวค่ะอันนี้อาเทียมเด็กเรามีอาศิเสียจนอดังประคัดอาเทียมเมียนไหล Og at de får lov til at gøre det. ค่ะอาเทียมมีนี่คันรัวเวนฮาเซ Og jeg er helt sikker på, at det præsten ikke er god til, det er der nogle andre i menigheden, der er gode til. เฟียงตุกินกับหูมีจูครีฟ้าบัวเห็นปาสตอร์นี่อาเทียมเรามีอดีโคเรามีค่ะอุปานฮานี่
member chung hani athiam mi laksong achom mi tampinum Og det kan altså gøre mere skade end gavn, hvis præsten gør noget, som han eller hun ikke er god til. angai ngai te te chen pastor ni athiam lo mi alaksong se ve lo mi watu alang mang I thil avar ho nak cha chun athiam mi ni an tu kha tha de lo mo Og at præsten bruger sin tid på noget, som andre kunne gøre bedre. midang cha atha de mi thil abom tu dinga pastor ni khaban tuk nak alaksong si atua kho dinga si sun kha thil awatu kha tha de kong ha lo mo Det er dumt. khadi tu atang lo chu khi ru ngai simu Fordi så bruger vi ikke de nådegaver, Gud har givet os på den bedste måde. zai cha te chen pathian ni an kan pek mi laksong kha pai asining ten kan man lo chu Vi som præster skal simpelthen lade andre gøre det, vi ikke er gode til. pastor ni kan thiam lo mi kha kan ma long I khin se lo in kan thiam lo mi kha athiam tu kha pe ven hau seu rian khin ven hau seu Det er den guddommelige arbejdsfordeling. chu pathian pen nak chunga rian I then phot tia au se Og så forvalter vi de ressourcer, som Gud har givet os på den bedste måde. chu ti chen pai pathian ni akan pek chiao mi khri pha bu laksong kha kan ma le sining chiao in boy pasun par nak kan lak tak lai chu Præsten skal nemlig være del af et team. pastor ti mi chu group kan malakan group la kan department chiao chunga aitel wedding mi pakhat ase Fordi vi alle sammen har viet vores liv til at tjene Jesus. zai ruang ti chun khri pha ti mi chu Jesu khri ariana kan nun nak pe in atuan ding mi long te kan se Og fordi vi skal lade os lede af Guds hellige ånd. boy pa akan au nak thiang tharam ni an kan shwe nak akal ding kan se Og præsten kan godt være leder af teamet, uden at være den bedste til det. pastor hi achan chana chun ke kan department chiawa mo kan malrian chiawa shwe tu zong an sikhau ko Og det er vigtigt at anerkende det, som andre er gode til. kha an si tik leo chan zonga midang ni ama ani athiam lo mi kha o ani ni athiam ve kaula ani hi boy pa ni apek mi si ti mi kha I thei piak in hal piak kha kan abi pi tu Der er rigtig mange forventninger til en præst. pastor dir huna hin chun mi pi ni nani ru achan mi thila tam ngai Nogen tror, at præsten ved alt. pastor ni la cheu ni chun ang hal di an ro Sådan var det også en gang her i Danmark. Det er det ikke længere. Denmark zong hen ki al halio chun pastor ni chun zai zong bial ti atu khola ti khasiko Og i gamle dage, der mente man også, at præsten var på arbejde 24 timer, 7 dage om ugen. kha halio wa chun zai tin da an rak ti ti chun pastor chu ni khata naji kul lali zar khata nisri chung bakrian atuan lati bakha rak iru achan sikau Og præsten blev aldrig træt og var aldrig syg. pastor ni zai tik mana tha bala lo azo balla lo ti kerak se Og så skulle præsten ikke have ret meget i løn. mata khan pastor kha lerian la kin phone machun la khala tampi ai la lo ti ka se phone Fordi det må være løn nok i sig selv at tjene Gud og menigheden. pathian rian pai atuan chu machu kho chun khripa bu rian pai atuan chu ti mi thilong kan rak ngai Og helt ærligt, de forventninger, det er kun Jesus, der kan leve op til det. karua ton mi chu bantuk irua chan mi la chu bantuk pastor si tar chu valaya hin Jesu Christ long se khawla ti akati Som præster har vi også brug for hvile. ngai te chen pastor dir hun zong in dit ti mi hi kan her chan tampi Vi har brug for en ordentlig løn. la kha zong tha te pe kan haw Ikke en høj løn. la kha sang tuk ti akati du nak selo Men hvorfor skulle præsten være dårligere lønnet end menigheden? kha chi ti se chen Christ bu nan za te na kan ze rong la pastor si ronga la kha tlom cham ai la ti si End den løn, I får som medlemmer i menigheden. For det arbejde, I laver et eller andet sted. an ni chu Christ bu khan rian an tuan nak tangka ta te ani pek mi umiti khana khan ze ro da pastor zu tlom do kan pek thai lai Hvis man giver præsten en dårligere løn end den, som man selv får som slagteriarbejder eller sosu-assistent, kha slaktari rian ha nan tuan susu assistant rian ha nan tuan nak la kha nak an atlom do na nam pastor nam pek suan ha chun så tyder det jo på, at man mener, at præstens arbejde ikke er lige så vigtigt som ens eget. chuni alak tar mi sa tha nak an pastor rian hi zai kan tila asung loi lo kan tilai mo atlum al lo do ti kan tidu nak se ko Min opfordring er, at vi skal sørge for at betale jeres præster en ordentlig løn. chu cha chun tu chun cha na kai mani ki tha jang pe kan du min ha chu pastor rian nan khan han chun an male pum po chom na ka ai za ding mi la kha te pen ha ho Og samtidig så ved vi godt, at der næsten altid vil være nogen, der er utilfreds med præsten. ngai te chen Christ ha bu ti mi han pastor pakhat zai kan tel ishom di kho le lungklim di kho ti mi lo Nogen, som kritiserer. a chem ni chun an chim ko lai zai ko lai Præsten aldrig kan gøre det godt nok.
Kam pastor pa hizo skawla atling law to gati ka skawla. Som præster skal vi også lære at leve med, at vi ikke kan gøre alle tilfredse. Turuanga chun pastor jong ni kan thai ding mi chu mi pizza te lungtlin in rian ka tuan khawla lo ti mi khan ni thai shrim ba ka haw. Der var engang en præst i en menighed her i Danmark, dansk præst, som sagde, at han kunne altså ikke være for med alle de hyrder, der var i den menighed. Kan madan makan krifa bu pakata pastor pakat ni ati mi chu. Kai ma chu te hi krifa bu tu khalong te semia tu khal pakat chu ka skawe baklo te. Nan thai thiam dak ma chim du mi chu pastor long te lakhan pastor si har tok mo. Og af de præster, der er i baptistkirken i Danmark i dag, Tu chun baptist krifa bu I kan nai min ha pastor. der er der kun én, jeg aldrig har hørt nogen kritisere. Makaka minong pakat ama long ka zai kan tila ke zai pai mi se mo. Og faktisk er hun hverken teolog eller ordineret. Ja. Ja hun vent. Hun er ikke teolog, og hun er heller ikke ordineret. Ama ka zai kla sit makaka te kha nu ti mo ama chu atu bantu kan reverend pek mi jong se phone lo. Men alle i hendes menighed er glade for hende. Tha te siang kai mi jong se phone lo sinabel ten ami pini anja te chonga andod di anilom di. Men det er altså kun den eneste, jeg har. Alle andre hører jeg kritik af, og jeg får også selv kritik. Ma chu chu te long chu zai kan tila bia ki ani chu chu te chuna se khata khana se ti mi kha tong lo mi se adang pau hi chu ani chu chu te chun se khata khan si ti mi kong chai long te kan se ko. Der er to ting, der er det allervigtigste, som en præst har brug for at kunne tjene menigheden. Pastor pakhat ni krifa bu chung rian kan tuan te ka abe pi bik mi pan hi ti kam hu mi chu. Hold længe. Chao bin lung sao te nam ko. Og det ene, det er Helligåndens udrustning. Pakhat chu thiang thrau shim ni nuna rian tuan mi. Og det andet, det er menighedens forbøn og opbakning. Pakhat chu krifa bu cha tha cham I adir kam tu. Og først så vil jeg tale lidt om Helligånden. Apakhat naka thiang thrau rian tuan na kong chim ka du. Vi som præster og ledere får Helligånden til tjenesten ved, at andre ledere lægger hænderne på os. Pastor ni hin zai kan tila thiang thrau hi zai tin da chau kan ti si sia chun pathian rian tuan kan bani tim bakin atu bantukin allu chunga kut kan chuani tha kan champiak na tika thon na kan chunga Paulus han skriver til Timotheus, som var en af hans lærlinge. Paul ni Timotheus sina khan cha akwat mi chu 1. Timotheus 4, Timotheus kwat khat palia 14-16. Glem ikke den nådegave, du har. Den du modtog fra Gud, da menighedens ledere profeterede over dig og bad for dig med håndspålæggelse. Giv dig i kast med opgaverne, så vil enhver kunne se, hvordan det vil lykkes for dig. Vær bevidst om, hvordan du lever og underviser, og hold ud. Din tjeneste fører jo både dig selv og dine tilhører frem til det evige liv. 14-16. Ja. Prophet hani bia an chim I upan hani na chung I an kut an chuan tika namu mi tharau lak song kha thau la na than na kha mi vian te ni an hu nak nga chu thil chu taima te en to lang mang kaun ha thei ruk nak nang ma kha tha te ni ral ring lo na chon piak nak jong kha ral ring phone chun nang ma na kham thaya nabia a thai mi kha na kham khon ha nak nga hiti hin ngol lo in to lang mang kaun ha. Og Paulus fortsætter i det næste brev til Timotheus, det andet brev, hvor han også understreger betydningen af, at gamle og mere erfarne ledere lægger hænderne på de nye ledere og beder for dem. Det er første kapitel. Machuko chun Timotheus kwat hi angan pakhat chunga khan avan pe than mi zai tin da ati ti chun zai tlukin da upan ha ni zai kan til anau deuh chung hai kut chuani thacham piak abi pizia jong kha chim phone. Derfor vil jeg også opfordre dig til at opflamme den nådegave fra Gud, som du fik, da jeg bad for dig under håndspålæggelse. Gud har ikke givet os en frygtsom ånd, der gør os modløse, men en ånd, der giver os kraft, kærlighed og sund fornuft. Timotheus kwat ni angan pakhat paruk chunga chun chu cha na chung I kut karak chuani pathian ni an pek mi lak song chung I kha na nun tar peng nak ha chim than kan du pathian ni akan pek mi tharau ni chun miral chia akan sarlo thon nak le dot nak le ma I u kho nak en akan khatar. Og på dansk er det altså oversat med kraft, kærlighed og sund fornuft.
Denmark ni chun zaitin da ale ati se chun thon nak ma chu kho chun dot nak ma le ma u kho nak ati Og det er altså 3 vigtige egenskaber for en præst. chu cha chun pastor dir mun ni nun nak abi pi angai ding mi chu hi thil pathum hi se Det er for alle ledere. chu long salau shuai tu upa vial te ni kan nei ding mi nun jong se fon Helligånden giver os kraft, kærlighed og sund fornuft. chiang tharau ni hin arian tuan ding i chitian kan thu tika thon nak dot nak ma le ma u kho nak kan pek Og det skal der altså til, for at vi kan bruge de nådegaver, som Gud har givet os, så de gør gavn. zai ruanga ati si se chun pathian ni laksong an kan pek mi vial te na kha mi pi cha san tlai asina ha ding cha pek mi thil si Og sådan, at vi kan holde længe i tjeneste. khatika khan pe pathian ria na lung sao ten sao pi kan tuan kho lai chu I Danmark har vi rigtig mange præster, der er stoppet i deres tjeneste. Denmark hin pastor tampi achan tlin hana arian ai mami tampianom Og det beder jeg for, at I ikke må. katha chamnak chu lai min ha chu dir hunin nan dir law nak ding khase Det er ikke kun præsterne, som indsættes i tjenesten, som vi læser om i Bibelen, som menighedens ældste eller menighedsråd eller tjenere. pastor long hi riana tha champia ka selo angai ngai te ti se chen tu na ya kavan cha kavan real chang bible ka real chang ban tu khan khrifa upa minau upa khrifa bu chung rian tuan po jong kha tha champiak nan si I Apostlenes Gerninger, der læser vi, hvordan de ældste, eller menighedsrådet, lægger hænderne på nogle diakoner, som bliver indviet igen. churonga pai pol ni tha te na tial ko mi chu khrifa upa rian nan tuan nak chunga zaitin da allu chunga kut chuani tha ten tha champiak la tha chu hal piak nak asi kha atial ko chu I Apostlenes Gerninger, kapitel 6, der står der om, hvordan 7 blev fremstillet for apostlene, som bad for dem og indsatte dem til tjeneste ved at lægge hænderne på dem og velsigne. lam kal tu chunga khan zaitin da ati ti sia chun chu lam kal tun ha paruk chunga khan ati mi chu lam kal tun ha chunga khan an kut an chuani tha an champiak na arian thiang chung tuan dinga ti kha se Det bliver skrevet som tjenesten ved bordene. ulanau pakhat le pakhat kal laka zo khen tu cha a tha champiak ti kan mo Og det kan være mindst 2 forskellige ting. Det kan være mindst 2 forskellige ting, det der tjenesten ved bordene. atlam atto hi ka hen chun mo tharawa film nak pakhat le pakhat ki lam kal tu dal ruk chunga bom tu pasrian thim na khrifa bu chunga pakhat le pakhat rian tuan ti ding ti mi khasimo Det ene, det kan være socialt arbejde blandt de fattigste i samfundet. chu cha chun fiang ten kan hum mi chu rian tuan tu kan ti tika khan asi phak min ha pakhat le pakhat i zau khen na rian tuan na Altså bespise dem, give dem mad. rian an pum pa chom na ka ani zat lo tika rol na pek ti mi kha hi ka han kan mu Og det andet kan dreje sig om nadver. apan hi na ka chun atu ban tu ken boy pazan ria ti mi pek kha se Og det ved jeg jo er meget vigtigt for jer tjener. le atu boy pazan ria pek ti mi a khen nan ni lai mi cha chun be pi ngai sung loi ngai ten nan phan ti ka thai Normalt så siger vi baptister, at vi ikke har et sakramentalt syn på nadveren. le kan ma bo pi sa hin chun kan ru nak chu boy pazan ria hin ani bak ni apek lai ani ni apek lai ti mi hi kan nei lem lo Og der er delte meninger i blandt baptister i hele verden om man skal være ordineret til at forrette en nadver. chu ruanga chun boy pazan ria kong he pet la in volai chung i ummi bo pis vial te jong he kan ru nak pan he na ummi pakhat chu orden pek mi pastor shim long ni boy pazan ria pek lai ti se Men ved I hvad? Det er okay, vi ikke er enige om det. sinabil ten ki lung zai kan tela phu nak ai dang ti mi jong asi apoi lo chu asi khau mi se kau For en af de ting, der også kendetegner os som baptister, det er, at vi ikke er enige om alt. ma chu kho chen au chiu po kan se kau baptist song thil kan tu mi vial te kan za ten lung tlin di ti mi chu lem lo i rual di ti mi lem lo Men vi kan snakke om. sinabil ten kha kong he pet lan chen bi i ru kho thiam kan sepeng Og jeg tror, vi er enige om, at en vis orden, det er altså godt. asinabil ten thil kan tu mi chen atlam ting la ti mi ti sa thangai ngai Jeg skal fortælle jer en lille historie, som går cirka 20 år tilbage. aluan jem yu kum kul i arak chang mi tum je toy te kan chim man hala Jeg besøgte en ungdomskirke i København, ko pin hau i minau khri pha bu ka rak leng e og jeg deltog i gudstjenesten om søndagen. zar pani chun thong tha kan chim Og I kender jo Hans Henrik Lund, han san rek lun jan thai se lo mo som nu er leder af KIT. kit i an threi tu ke Dengang var han præst i den her menighed. khaliawa khan ama kha khri pha bu pastor rak tuan liao sim Og de havde ikke en kirke, det har de jo stadigvæk ikke. khri pha buan ngai lo atu tiang jong khri pha buan ngai lo
Men de lejede sig ind i nogle kommunale lokaler. Bian an ngai lo cha kommune ni anai mi hall an hlan. Og hver søndag skulle de stille stole og musik og bord op. Zar pani chun chial te aphala music to how to dance how to bueta te chia vira how. Og jeg sad dernede i salen og lagde mærke til, hvordan der var stillet et langt bord op, hvor der var stillet parat til nadver. Lema chu ka hei mu mi chu an to leo chen chu boi khas how non bin an hei chia I chu chunga chen boi pazan ri an chia mi kha kam ho. Og de havde hældt saft på små glas. Saft javen pol kha ki rai pha te khan nan tlen len ha. Og der stod tallerkener med brød. A chung kheng chunga khan chang reu an chia mi Og det var Hans Henrik, der ledte gudstjenesten. Makhania khan Hans Henrik Lunni service ruai. Og pludselig så lyste han velsignelsen og sagde amen. Rollo pila akut kan tlatua na ka pek na amen ti ka. Han havde simpelthen glemt, at der var nadver. Kika itlar holian chia mi boi pazan ri kha apil bak. Og jeg sad og undrede mig og tænkte, hvad gør de nu? Tlatua na ka pek sang altså han tu ne la ti kha ruat sang. Og de der søde damer, de var åbenbart vant til det, for så begyndte de at hælde saften tilbage. Kaka kan nula pol kha anrak ton lang mang la sila chu sai man hon lo ten dai ten acha chia na kan kan tu than an hai fin than di. Og jeg var altså så meget baptist, at jeg tænkte, ej, det er for galt. Acha jara kan ni baptist pol kan pal hoi ko ti kati. Ja, vi kan grine af det, men jeg synes, vi skal have noget respekt for Jesus. Også når hans legeme er det, vi siger, vi modtager i nadveren. Kan ton mi te ka kai chim la ti angai ngai te ti se chen boi pazan ria ti mi hi Jesu Christi nan man lai an kan ti cha upat nak te he kan man deng cho se. Og vi får del i ham, og vi spiser brødet og drikker bægeret. Chang kan ai misur hang kan din te ka khri he pum khat kan sina khalang tar. Så fyldes vi af hans hellige ånd. Khati kan ai kan din te ka thiang tharau thon na akan umpi nak mol kha kan te. Og hans nærvær bliver levende. At boi pazan ria athila sa kha kan chunga amun. Og det er vigtigt at have respekt for det. Chu cha chun kan tu mi thil kha upat nak te he kan tu chun athabik. Håndspålæggelsen handler altså om at få Helligåndens velsignelse. Mi pakhat chung I kut chuani thla champiak kan ti tika khan thiang tharau sini arak rami laksong thla chu hai pe khase. Og så handler det om at få Helligåndens udrustning, nådegaverne. Ma chun hi chunga hin akut kan chuan mi chunga khan pathian thla chua laksong ko se. Og det læser vi om i Korinterbrevene. Ma chu Korin chunga fiang ten kan reli kan homi si. I 1. Korinther 12, Korin kwat khat angal thai ni. hvor der i vers 4-6 står, der er forskellige former for nådegaver, men det er den samme ånd, som er kilden til dem alle. Der er forskellige måder at tjene Jesus på, men det er den samme Herre, vi tjener. Der er forskellige kraftfulde gerninger, men det er den samme Gud, som giver alle sin kraft til at udføre dem. Korin kwat khat angal thai ni am he pelin paruk a khan fiang ten achimi chu tharau laksong hi apun phunin simhan se lo chu laksong vial te ape tun ha chu thiang tharau thiam kha se. Rian tuan hi aning tampia simhan selo arian kan tuan mi chu boi pa thiam kha se ko rian tuan kho nak hi aphun phunin simhan selo chu ban tuk tuan kho nak ape tu chu pathian thiam kha se ko. Og det der siges her er faktisk et af de få steder, hvor Gud bliver præsenteret som treenig, som ånd og som Jesus og som Gud fader. Hi ka zona fiang ten kan hu mi chu pathian hi pakhat thum kom pathian pakhat asinak zon kha kan hu I ba le fa le thiang tharawa ai fat mi pathian ase. Og det er vores treenige Gud, vi tjener og får nådegaver til at tjene ved håndspålæggelsen. Chu ruanga hi ka I fiang te chimi chu arian kan tuan piak mi chu pakhat ase ko pathian ka ase ko I chu pathian asimi chu arian tuan tu chung I kan kut kan chuan tika tharau ni laksong ape. Og Paulus slår fast, at vi får ikke disse gaver for vores egen skyld. Ba pol ni fiang te na chim chi hi laksong na hi kan ma cha that nak longa aselo. Men de gaver, vi får alle sammen, ikke kun præsten, men vi får alle nådegaver. Chon a chim than mi chu laksong ti mi chu pastor long ni hu phone lo kan za te chunga boi pa laksong umi. Og dem får vi for fællesskabets skyld. Chu laksong an kan pek mi pol chu kan za te that nak ding cha ase. Paulus skriver til i 2. Korintherbrev, Korin kwat ni chunga Korin kwat ni thai li chunga thai li am he thai ni chunga a chim mi chu. Siden I er så ivrige efter de åndelige gaver,
så skal I være særligt opsatte på at få dem, der kan styrke menigheden. Jo flere, jo bedre. ถ้าเราลักษณะหูอดูง่ายง่ายมีนั่นสิขากังหัลจูจ้าใจดังนักเอ็นครีฟ้าบุปีอัฐันเช่าตรตุดิงลักษณะขาดูคนโนที่กันดูน่า Og så den anden ting, som er vigtig for, at en præst og en leder kan fuldføre sin tjeneste, det er menighedens kald og sendelse, forbøn og velsignelse. Apan hinaka pastor le kri fa bua abibi big mi sai da si ti sen pastor riana au unak umnak khasi kri fa bu ni anin zai kan tila annun naka arai boy pani nan chunga thanin champiak na le thachua pek ti mi khasi khatlei chi chun chiti thu an ti kan ni chun chiti thu kan manglo mo tha champiak he te gau se. Vi hører netop i apostlenes gerninger om, hvordan Paulus selv bliver udvalgt og udsendt af menigheden i Antiochia. Lam kal tu chunga Paul kha zai tinda pathian riana thi ma si le zai tinda pathian riana tha asi jong kha fiang ten kan mu. Sammen med Barnabas får han en vigtig tjeneste at udføre. Paul le Barnabas kha asung loi tuk mi rian boy pani tuan dingin ka pek min ha se dang ten ka thaidan pek uti kha se ko. Det står sådan her i apostlenes gerninger 13. Lam kal tu lai thum chunga vers 2 og 3. Lam kal tu lai thum pan hi in pathum chunga. En dag, da menigheden holdt gudstjeneste og fastede, sagde Helligånden, udtag Barnabas og Saul til den tjeneste, som jeg har udvalgt dem til. Menigheden fortsatte derefter i bøn og faste, og de lagde hænderne på dem for at sende dem afsted med Guds velsignelse. Lam kal tu lai thum pan hi nak an ni boy pa kha an biak i rol an on liawa khan thiang tharau ni athon ha i Barnabas le Saul hi ka thi min ha rian kha an tuan nak nga adang ten ka che piak nau ti ati rol an uli tha an chamdi in an chunga an kut an chuani an thla na. Menighedens opgave er altså at lytte efter Helligåndens tiltale, også i gudstjenesten, og så adlyde den. Chu cha chun khrif ha bu kan rian abi bibik mi chu boy pa o ngai khasi boy pa o kan thai chu boy pa o kan thai ning in rian tuan ti mi khasi. Og så er det også menighedens opgave at støtte de ledere, som de kalder og beder om at tjene i menigheden. Khrif ha bu kan rian chu apan hi na ka boy pa ni a au min ha rian tuan tun ha bom tu le dir kam tu ding kha khrif ha bun ha kan rian ase Og det men skriver, ba ha kan rian ase. ja, det skriver Paulus om til menigheden i Thessaloniki. 1. Thessalonikerbrev 5. Chu cha chun Paul ni Thessalon scenario cha atial mi chu Thessalon kot khata Thessalon kot khatangan panga a vers 12 og 13. Det 5. Ja. Pas. 1. Thessaloniker Ja. 5, 12 og 13. Vi beder jer venner, respekter dem, der har ansvar for at vejlede jer og være ledere i menigheden. På grund af det arbejde, de udfører, bør I vise dem alt mulig agtelse og kærlighed og leve i harmoni med hinanden. Ja. Thessalon kot khatangan pangal hein hi lai thoma chun ulenaun ha pathian nen nan ma hroi tu ding le chon piak tu dinga athim min ha nan lak i rian atuan min ha kha upatnau an rian an tuan ronga khan hai jana asang bikle dot nak angan bi kha pen hau chun pakhat le pakhat i rem na niam ten khwasau. I en anden oversættelse, der står der, hold fred med hinanden. Pakhat Bible pakhat ni an le mi chu pakhat le pakhat kara dai nak chiau ti se. Vi skal altså skabe så lidt bøvl for vores ledere som muligt. Ved du, hvad bøvl er? Ja. Katlai chima sia chen kan upate hrui tun ha cha don khan tu tak kan ti ko lai che ti thil kha tu an ha lau siu don khan tu sen ha lau siu. Når der er uenigheder i menigheden, og det er der selvfølgelig, så skal vi hjælpe lederne med at løse uenighederne. Khrif ha bu chunga hin kan lung ai rual peng la mo kan lung ai rual peng khawla lo lung rual lo nak song lai kha lung rual lo nak tu kha rual nak din kan tu na hao. I stedet for at bagtale hinanden og være ukærlige. I dot lo pakhat la pakhat kong i chai nakin tu ade un hau siu. Og så er vi tilbage til det med at være kærlighedens fællesskab. Pathian dot nak ti mi le i hoi kom nak khan kir than nang mang kaun hau siu. Hvor vi tilgiver hinanden. Pakhat le pakhat ingai thiam og bliver forsonet, når der er noget, vi er uenige om. Pakhat le pakhat zon ruan nak khat la ya kan du nak ai kha lo zonga nein hau siu. Og måske lære at leve med, at det er okay ikke at være enige om alt.
mà chun thil kan tua mi vial te kan za te kan lung atlin di lo zonga aphung si kauti min nun kha chong naw seo. Og dermed kan vi blive et forbillede på konfliktløsning i vores konfliktfyldte verden. Chu ruanga chun vulai pi hi buai bai nak long ten akhati hi buai bai nak chungi akhat mi anung mi kan mani hin buai bai nak chunga ai pe mi selom buai bai nak kha athen thiam mi kan sikha abipitok. Det er et stort og vigtigt kald hele mig. Chu angan tuk mi zong ase I abipi tuk mi khri fa bu buai pani an kan au no chan nak zong si. Jeg vil slutte med den velsignelse, som Paulus lyste over menigheden i Thessaloniki, og den vil jeg også lyse over jeres menighed. Det er 1. Thessaloniker 5, vers 23-24. Vi beder om, at fredens Gud vil gøre jer hellige og rene og bevare jeres ånd, sjæl og legeme, så I ikke kommer under anklage den dag Jesus Kristus, vores Herre, kommer igen. Han, der kalder på jer trofast, han vil også høre jer igen. Chu cha chun khri pha bun ha chun chun ara min za te zonga adok na ka thachua bia chim ka du mi chu Thessalon kwat khat dal nga changpula chang thumin changpula chang li kha se dai na akan pe tu pathian ni chun ama ta insam na selo nan sining bi in nan tharau he nan nun nak he nan pum he kan boy pa ji surat ni a chun pal na kum lo in chian ha se nan ma an out tun ha chu zum ok lak asi cha chu atua lai. Gud velsigne dig som hold til det, og Gud velsigne jer som menighed. Sang nol boy pa ni thachwa na an pen ha in be se lo khri fa bunan za de boy pa ni thachwa na an pe ko se. Amen.